Yes, hjem igen. Brugsen lover klokken 8 nu. Det er luksusfælden. Han er lastbilchauffør. Lastbilchauffør og kører taxa. Og så går han på druk i weekenden. Bruger garanteret 10.000 kroner i weekenden, så. Kviklån, er det altid noget med kviklån og sådan? Så lad os lige pakke ud. Nej, det er altid noget, så de har taget nogle dyre kviklån. Med høje renter, så afdragen blevet for store, så de har taget nogle flere lån for at lige at betale af lidt på det andet. Så. Så bliver afdragen til høje til sidst, og så... Så går der kage i det. Jeg har selv prøvet det, men ikke det. Jeg har ikke låst. Jeg har ikke lånt penge for at betale eller andre penge. Jeg har lånt penge for at bruge flere penge. Men det blev 91 kroner, men også fordi jeg bor unormalt billigt. Jeg bor under 5.000 kroner og har høj boligstøtte, så jeg bor jo... Jeg betaler under 4.000 kroner om måneden. Så min husleje med varme og alt muligt er under 4.000. Klart, så er det så 14.000 udbetalt og så. Min husleje med varme lidt under 4.000, og så er jeg så lidt over 14.000 udbetalt, så der er jo så 10.000 kroner tilbage. Efter husleje. Så det er så også kun derfor, jeg har brugt til at betale 6-7.000. Men jeg har så også andre regninger end husleje. Jeg har så også elregning. Elregning og bredbånd. Og mobilregning og to indbrudsforsikring også. Nej, jeg har ikke to. Jeg har indbrudsforsikring. Det er jo næsten 8. Det er 800 kroner, jeg kan tage. Så det blev 91. Så nu skal jeg lige i køleskab, fordi jeg købte smørbrød. Købte sådan noget slagter smørbrød, så det skal vi lige spise om lidt. Skal lige lov at komme ind ad døren. Så det var så billigt, synes jeg, at jeg nu købte 3 af dem. Så det var så cola er fint nok, de 4 kroner stykke. Det koster 4,10 kroner. Det er fint nok. Det er jo billigt, 5 kroner stykke. Så den her rugbrød kan godt nok, den her udløber i dag. Det var 5 kroner, men det er sådan, det er godt rugbrød. Så der er rugbrød til hele weekenden og mandag. Brug den der bedisterpølse, brug den til 3-4 rugbrødsmadder med rødkål. Jeg har 1 kilo rødkål. Så der er der 2 for 39. 2 for 3. Det er sådan nogle gode eukalyptus. Det mere kender jeg ikke. Det er sådan lidt der med mørk, masse store. Jeg er ikke sådan rigtig stærk, men lad os gemme det væk. Og så købte jeg, det koster altså 21 kroner. Så. Men lad os spise det her, og spise mine scoring. Så lad os spise 4 mad om lidt. Så vi kan bare stoppe videoen nu. Så lad os lige have